Så vågnede jeg midt om natten og var forvirret og kiggede på det her den forkerte vej, og det var sådan, at jeg tænkte, wow, hvad gør jeg nu? Skal jeg sælge ud? Skal jeg fortsætte at tro på det? Hvor er vi henne? Men jeg valgte så at sige, at jeg tror på det. Jeg fortsætter. Jeg ved, at det her, det kan vende, og det er også det, der ligger, i strategien. Så kunne jeg se et eksperiment her, man kunne tilmelde sig, og så tænkte jeg, at det koster jo ikke noget som udgangspunkt. Og så sprang jeg så ind i den, og så jeg giver mig rigtig god tid og starte op med at læse er det 9 punkter eller sådan noget, vi har, man starter op med at læse den bog, som vi sender ud, som vi får at læse også. Så alle de ting, som man startede med at læse stille og roligt, end sådan tænkte, nu går jeg hen og ser de her gode webinarer, som vi nu har. Det gjorde jo så, at jeg kunne se de dele af videoen i gang igen og igen, og notere mig ned og finde ud af nøjagtigt, hvordan det var, min strategi skulle bygges op ud fra det, jeg nu kunne se i videoen. Så jeg fik alle de små detaljer med, som jeg så. Og jeg følte mig rimelig sikker lige pludselig i min sag om, at det her, det er, nu ved jeg, hvad jeg går ind i. Man skal helt klart have en strategi. Og noget af det, som jeg ser i det, det er at få mulighed for at tage sin følelse lidt ud af spillet. Hvis du har en strategi, så kan du tage nogle beslutninger ud fra din strategi. Og hvis jeg bare tjener halvt så meget, som jeg gør det igennem den her konkurrence her, så er det jo det, jeg skal lave fremadrettet om ikke ret lang tid.